den her video. I dag skal vi åbne fodboldpakker. Det kan være, at vi får gode kort, og hvis der kommer nogle gode kort, hvis der kommer et guld, så sætter jeg den i her. Så nu skal vi åbne. Så med... Må jeg være med? Ja, Okay. med min far Martin, og jeg hedder Rasmus. Hej Ralle. Nå, Nej? vi har glædet os til den her video længe. Ja. Og hvad var det, vi snakkede om, vi skulle? Åbne fodboldpakker. Ja. Og hvor mange fodboldkort har du egentlig i forvejen? Jeg har mange. I hvert fald over 1000. Jeg har 2 mapper nu, men den ene er bare nede under gået i stykker. Skal vi lige se nogle af de kort, du har, før vi åbner? Ja, Hvad det er for nogle? Jeg har de her. Det bedste kort, jeg har, det er Cristiano Ronaldo. Skal vi vende det rundt, så de kan se det? Der var kun Ronaldo. Det her. Hvornår var det, du fik den? Jeg fik den i julegave. Yes. Hvad har du flere gode kort? Hvis Jeg vi vender rundt til har det. guld Sake, og jeg har alle de her guld. Det her det er min bedste side. Så næste side, der har jeg Messi og Holland der. Og så det her, det er bare forskellige sider. Jeg kender ikke mange, men han er dansker. Han spiller for Barcelona. Hvad er det, han hedder? Det ved jeg ikke. Andreas Christiansen. Kan vi se flere sider? Ja, det kan vi da godt. Det er bare de der med pokaler, de er, det ved jeg ikke, de er bare regnbue. Det der ham der, han spiller for Portugal, det er dansker. Det er dansker, og det der, det er bare noget, man bruger til et eller andet. Ja, jeg ved det faktisk heller ikke helt. Jeg er ikke Og helt det er lige så Holland. dygtig, som du er endnu. Det er Holland, og ham der, han er ikke guld, og det er Holland igen. Og det, ham ved jeg ikke, hvad er, men det er Mbappé, og Holland er Mbappé. Har du egentlig flere kort end dem her? Altså i det hele? Ja, hvorfor? Nej, det var bare, jeg kan ikke huske, hvor mange kort du har. Og ham der, han er også i guld, og han spiller også for Barcelona. Og det ved jeg ikke. Ham der, han spiller for Real Madrid, Barcelona. Barcelona, og jeg er ikke så god til de her lande mere. Nej. Real Madrid. De er ret seje altså. Real Madrid igen. Hvorfor er det hele tiden Real Madrid? Ja, det ved jeg ikke. Vi kan jo godt lide Real Madrid. Ja, meget. Og Det er mit Barcelona. Ja, Hvad med Liverpool? Kan vi lide nogen derfra? ja, det. Ja. Musala. Kommer han derfra? Ja. Spiller du egentlig fodbold selv? Gør du det? Ja. Nå. Men du skal forklare, hvor er det, du spiller hen? Nede i hallen. Ja. Nede der, hvor jeg næsten går i skole tæt på. Ja, Asneshallen. Ja, der er bare nogle kilometer. Og det er Bellingham. Ja. Og det er Vinny Junior. Ja. Hvad er det, han spiller for? Han spiller for Real Madrid. Ja, det er rigtigt. Vinny. Er der flere? Og ham der, han bor lige nede ved Neymar. Han bor ved Neymar. Ja. Han har også spillet for Barcelona. Så er der ikke flere. Så er der ikke flere? Nej. Det leder os jo over, der er en map der. Ja, der er også en map der, men den er ikke så fuld. Den er ikke så fuld? Nej, den er ikke så fuld. Nå, vi stiller den der op der. Ja. Så kan man se alle sammen. Skal så vi skal vi over på guldronaldoen, så Ja. den lige kan stå der? Ja. Okay, hvad er det, vi skal i dag? Vi skulle... Fodboldpakker. Ja, og du har købt hvor mange? 5. 5. Og hvad går vi efter? Det ved jeg ikke. Jeg går bare efter nogle gode. Altså, hvad hvis der er et guldkort? Ja, det går vi næsten efter. Så vi begynder nu. Okay. Der står noget heromme. Det kan min far næsten læse, men det er en lyd. Der står... Jeg kan faktisk ikke. Nej. Der står T-piece eller sådan noget. Ja, så vi begynder med at åbne nu. Ja. Jeg følger med og kigger. Hvad var det, vi fik? Det kan jeg ikke rigtig udtale. Jeg håber, det bliver noget gode nu. Og Oj. hvad står der? Karim? Far, vi ligger med bare en bog. Er det mig? Ja, jeg er ikke verdensmester i navnene. Nej. Nej. Også nogle svære navne. Det- Vi skal lige vise alle, hvad vi får.
Hvem var det? Det var Erik Dier. Hvad er det for? Er det nogle gode nu? Ikke sådan rigtigt? Ja. Vi starter. Hvad var det der? Så begynder vi med en Bellingham igen. Yes. Og du forklarer, hvad du gør? Ja. Mhm. I er ret. Der kommer ikke så mange gode. Jeg tror du ikke, alle spillerne er gode? Sådan, nej. Der er ikke mange, der er gode her. Jamen sådan i virkeligheden, tror du ikke, de er gode? Måske. Det ved jeg ikke. Nej. Hold da. Hvem Det er er det? godt nok flot. Ja. Vel. Og så begynder vi med Harry Kane. Okay. Er han på forsiden? Ja. Mhm. Mhm. Skal du vise den? Vinny Junior. Han er meget god, er han ikke? Jo. Er han ikke tæt på at være en af verdens bedste? Mm-mm. Nå, hvem er verdens bedste, synes du? Ronaldo. Er det Ronaldo? Mm. Okay. Hvad med, jeg synes, det er Messi? Det må man ikke sige. Tror du, vi kan nå at se det alle sammen, hvad det er? Ja, det kan vi godt. Men så må vi lige stoppe videoen lidt og kigge. Det er sådan nærmest en gæt-konkurrence i, hvem det er, der bliver lagt ned, hva'? Hvad er det? Nu har vi den sidste pakke. Hvem er det? Hvorhen? Fortæller du lige om det? Ui. Altså, hvad har du fået? Det er ham, der er i guld. Nej! Kan du vise, hvad det er? Skal den op og stå der, så fik du en af de gode? Ja, jeg fik en af de gode. Nå, den skal lige vende den anden vej, skal den ikke? Nej. Nå, vi skal se på den, eller hvad? Nej, det skal jeg også se. Oj! Nå, men så... Det er målmand. Hvem er det? Skal vi se? Det er... Jeg skal lige kigge her engang. Men jeg kan ikke læse. Det er Buffon. Buffon er... Tror du, han kan stå godt på mål? Meget. Okay. 429 mål. Okay, skal du så skrive ned derovre i din bog? Og ham her, han er lidt sjældent faktisk, ham her. Okay. Hvem må vise kameraet det? Han er lidt god, ham der. Han spiller i hvert fald for Real Madrid. Men endelig fik vi da et kort, der er godt. Vi fik da et kort, der var godt. Det må man sige. Og 93. Ja. Han kan det Ham hele. her, han spiller i guld faktisk. Han er i guld, men Gør han det? ja. Det var det. Nu har jeg- Skal du så skrive navnet ned derovre i bogen?
Ja, det kan jeg godt lide. Og imens du skriver det, kan du så fortælle lidt om, hvad du laver til daglig? Hvad klasse du går i og sådan noget? Jeg går i første klasse. Jeg er vild med fodbold. Jeg trailer meget dernede. Sådan meget gode kort. Jeg kan huske Bastian, der vi... Hvem er Bastian? Det er ham, jeg tradede det her guldsakke med. Guldsakke. Det ser sådan det ud. Guldsakke. Så fik jeg alle de her regnbue. Og det var meget godt, jeg fik regnbue. Det var dejligt. Og hvornår var det, vi fandt ud af, at vi skulle lave sådan en video her? Det var i går. Da vi kørte hjem fra Norge. Hvad har vi lavet op i Norge egentlig? Det kan vi også lige fortælle. Vi har stået på ski. Ja. Og alt det der. Og holdt nytår deroppe. Ja, jeg har også holdt nytår. Mhm. Ui. Det her regnbue. Det kan jeg godt lide. Og jeg kan også godt lide det her. Det var altså også godt. Mm. Det her, det var. Og så fik jeg... Jeg skal lige vise dem derovre. De kan nemlig ikke se, hvad det er, vi laver her. Det her. Og det her. Ja. Og hvem var det, du skrev ned? Det var... Du har hånd der. L-I-O-O. Ja. Hvem var det? Lærge. Jeg ved det ikke. Nej, det er også lige meget. Hey, han hedder faktisk. Hedder han ikke Lara? Rafael Leao. Leao? Ja, jeg ved det ikke. Det er jo ikke mig, der går til fodbold. Nej. Vel? Jeg er faktisk bedre til bordtennis. Ja. Bordtennis er også et godt hold. Bordtennis er bare en sport, ikke? Jo, en sport det er også godt. Ja, det er også godt. Du kan også lidt bordtennis. Ja. Men du er bedre til fodbold, ikke? Jo, jeg er lidt bedre til. Ja. Det falder Og nogle du gange har også en storbror, der spiller ret godt fodbold. Og det er dejligt, at jeg har en storbror, der kan det. Mm. Jeg skal lige gøre noget, som der er meget sjovt at gøre. Ja. Alle regnbue, de skal ligge her. Det er ret svært, det her. Og hvem er det her? De er meget vilde. Gør de? Ja. Det er så gode spillere, så jeg kan slet ikke udtale navnet. Jeg er nok lidt mere glad for det der Ronaldo, fordi ham der, han er også guld. Han er ikke guld. Er han det? Ja. Nu skal det så ikke være guldkortet, man har fået? Nej, med pøs i guld. Okay. Ham han spiller også i godt hold. Han spiller også i regnbue. Han er også i regnbue. Skal vi vise dem, hvad det er for? Ja. De er i hvert fald ikke... De er mange penge værd. Det der, det er 100 kroner næsten værd. Er det? Ja, meget. Der er mange, der godt kan lide fodboldkort nede i skolen. Er Der er det? 100, der kan. Trader de så også? Det er det der. Dem her, dem gemmer man ikke på, vel? Nej. Og de her, de var altså også gode. Så tager jeg dem i lommen. Jeg kan ikke holde på den. De er så dejlige at holde på. Og mærk den. Og mærk den. De er helt glatte. Der er sådan en ro også. Er det ægte kort, dem her? Ja, det er ægte. Det er ægte. De laver dem bare så, når de er gode og sådan noget. Mm. Så. Jeg har også sådan nogle her kasser. Dem har du mange af, har du ikke? Ja. det? Jeg har mange. Når nu du så har fået alle de kort her, hvad gør du så med dem? Sætter dem i den der map måske. Kan vi sætte nogle af dem ind, så vi... Vi sætter alle, undtagen lige det der. Undtagen det der. Okay. Jeg kan godt lide det her. Må jeg se? Hvem? De kan ikke se. Ja, jeg kan virkelig godt lide det her. Det er sjovt at se på. Og man kan også godt lide. Han er... Og Vini, det kan jeg også godt lide. Vini. Ham her. Han kan også lide. Det er målmand. Mm. Der har autograf på.
Kan du huske, hvad vi skulle kalde den her fodboldkanal? Nej. Kan du ikke huske, da vi var på ferie? Superbrusens fodboldskort. Nå ja. Det havde jeg helt glemt. Er det stadig det, kanalen skal hedde? Ja. Superbrusens fodboldkort. Eller skal vi kalde det noget andet? Nej, den kan godt hedde Superbrusens fodboldkort. Det er meget godt. Skal vi ikke sige, at jeg hedder Ronaldo? Jo. Er du Ronaldo i dag? Okay. Så du hedder Rasmus Ronaldo? Ja. Okay. Hvad skal jeg så hedde? Martin. Martin Sakke. Er jeg Sakke? Ja. Okay. Han er også guld. Jeg kan også bare være Superbrus Martin. Ja. Det må du gerne være, faktisk. Så sælger jeg den. Kan bare du arbejde i brusen, fordi det kunne Kan du godt lide at arbejde i brusen? Ja, fordi så kunne du bare få alt gratis, når vi er dernede. Jeg tror, at Superbrus Leo, han vil nok blive noget super. Tror du ikke det? Ikke meget, fordi Han kan godt være lidt sur i forvejen, ikke også? jo, Ja. det er det heldige, jeg fik i med pokal. Ja. Det var dejligt. Mm. Men skal vi sætte nogle af dem i mappe? Og du siger jo selv, hvornår fodboldvideoen den er slut. Ja. Det bestemmer du. Det er jo din kanal, det her. Hvem er det, du skriver nu? Ham her. Viser du det så bagefter? Kan du vise dem, hvad du har skrevet? Og så det, du har skrevet der? Ja, jeg har også skrevet det her. Det er svært. Du har sat tommelfingeren på, Buller. Det der efter det der, men jeg er ikke så god til at vise det der om armen. Min arm, den er lidt dårlig nogle gange. Hvorfor er den dårlig? Fordi det er den bare. Jeg skal altid skrive de gode. Hvorfor er der så mange A'er i det der? 3 A'er i det her. Okay. Må jeg gøre sådan her med dem? Ja. Er du klar på at spille kort? Spil kort. Det vi plejer. Jeg har ikke lyst til at spille kort nu. Tager du 6 kort? Jeg har ikke lyst til at spille kort nu. Skal vi lige se, hvem der vinder? Okay. Jeg har taget 6 kort. Skal jeg tage de her? Du bestemmer selv, hvad du tager. Så de her. Det er nogle tilfældige kort, ikke også? Så tager jeg også de her. Det skal være dem med nummer på. Okay, så spiller vi kort, hvor vi her, enten så vælger vi den venstre side med point, ikke også? Eller den højre side med point. Og det aftaler man, inden man starter. Og så lægger man kortene ligesom i krig. Er det, synes nu. vi skal lægge kortene sådan, så at vi ikke selv kan se, hvad det er for et kort, vi tager op. Det er Og så- dig, der synes. Okay, jeg siger, vi vælger højre. Okay. 1, 2, 3. Den vandt du. Jeg havde Rasmus lag. Den her, jeg lagde den her. Så den vandt han. Okay. 1, 2, 3, nu. 38 og 35. Rasmus, så fik Vinny Junior, og jeg fik Fernando Torres. Den vandt jeg så. Ja. Så laver vi 1, 2, 3. 34 og 91. Vent lige lidt. Sagde jeg ikke til højre? Jo. Nu kører vi til venstre. Det lige meget. Vi kører med venstre i dag. Ja. Jeg fik 31, og Rasmus fik Far, jeg synes, du skal 91. Jeg synes, du skulle vende, fordi at det kommer efter mit bedste mål, fordi jeg kan godt lide det der. Den vinder du. No. Fordi at jeg kan godt lide det land. Kan du godt lide det? Ja, land? meget. Jamen, jeg kan ikke vende på det. Vi spiller ærligt spil. Okay. 1, 2, 3. Amen. 76, 43. Så vandt jeg den. Ja. Og det var... Og det er igen, nu er det til venstre, vi spiller med point. Sådan der. Okay. 3, 2, 1. 76, 96. Ej, den vandt Rasmus stort. Med over 20, eller bare 20 Det point. var godt, jeg vandt den, fordi ham der, det er jo min. Så har vi et kort her. 1, 2, 3. 80 og 84. Den vandt Rasmus igen. Vi spiller til venstre.
Det er måske til højre over på kameraet, det ved jeg ikke. Ja. Sådan der. Den vandt du. Hov. Hvor er dine bunker henne? Så tæller vi altid kort med, hvem der har flest. Mm. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så vandt du det. Nå, men det er sådan, vi kan spille kort. Ja, og I skal nok derhjemme, når I går i seng, blive kilde af jeres mor og far. Ja. Det er nok sjovt. Det er sjovt. Skal du have en fork med? Forsmag, hvad mener du? Nå, men hvad siger vi? Er vi klar til en ny omgang kort YouTube? Ja. Næste gang. Hvornår skal det være, synes du? Næste weekend måske. Skal det være det? Mm. Har du sparet så mange penge sammen, så du køber kort der igen? Jeg kan spare. Man skal jo, det koster lidt at købe kort, ikke? Men næste weekend kan vi gøre det. Mm. Og hvorfor et kort blev så kåret til det bedste kort i dag? Det kan jeg næsten regne ud, det der. Mm. Yes. Og det skal det så ind i den store sorte map, eller? Ja, det skal bare være her. Det skal bare være Det skal her. stå der lidt. Og hvad så senere på dagen, rører det så ind i den store map? Måske. Det har jeg ikke helt fundet ud af. Nej, okay. Ja. Så jeg har lige en lille idé. Hvordan du skal ikke have alle slifene. Som det her. Guld. Prøv at vise det igen. Det var så. Mm. Er det okay, at vi får et sleeve måske? Jeg skal lige have et sleeve. Nå, det er Kan den være den? jeg sige. Og hvor skal den så sidde i dag? Den sidder derinde i... Skal den sidde der så i dag? Nej, der skal guld på den anden side. Og den er flot. Er ikke noget, man skal proppe den ind i sådan en kasse, så lukke den? Eller... Er det sådan der, man gør? Ja. Okay. Det er sådan, man gør. Og det er også en fodboldsleeve? Ja. Jeg kan se, det er den næsten Ja, men ikke. det er faktisk Pokémon, man kan bruge. man kan bruge den. Ja. Så det var det heldigt, at jeg fik et godt kort. Mm. Det er også rimelig godt, ikke? Ja. Skal vi sige tak for i dag, Mm. og på gensyn? Ja. Skal vi vinke til vores YouTube-kanal, eller din hedder det? Ja, min. Ja, og så ses vi, eller vil du snakke lidt videre, og så går jeg. Nej, jeg vil gerne slutte videoen. Så slutter vi, så siger vi farvel og tak for i dag. Ja, vi ses. Hej hej. Hej.